Hej. Jeg skal i dag fortælle lidt om, hvad der kendetegner den europæiske kulturhistorie fra antikken og frem til oplysningstiden i Rom. Og vi starter i det gamle hedenske Rom ved Pompeji. Antikkens Pompeji. Handlen havde en vigtig betydning for Pompeji af forskellige handelsvarer. Her var betaling med mønter et vigtigt middel til Pompejis blomstrende økonomi. En af grundene til, at Pompejis blomstring var også handel med slaver, og det var slaverne, som fik samfundet til at køre rundt, da de udførte mange erhverv. Noget af det, som kom til at præge historien fremover, var de lege, som foregik i amfiteatret. Her blev kristne forfulgt, brugt som underholdning ved blandt andet afbrændinger og andre lege. At kristne blev forfulgt i antikken kom til at præge kristnes mentalitet fremover. Hvad angår bygninger, var der også gennemgående symmetri i opførelserne af bygningsværker, som for eksempel amfiteatret, Colosseum, som begge er elliptiske. Vi kan også se, at Pantheon, hvor det bærer præg af antikkens arkitektur. Den er simpel i sin udsmykning, og symmetrien går igen, i og med at den er oval. Og blandt andet tallet 7 går igen ved lysstagerne på alteret, platterne på væggene, udhulingerne og antallet af statuer, hvilket man også vil kunne se. Man vil også kunne se symmetrien på billederne. Den antikke kultur gjorde sig også gældende i datidens Rom. Det ses blandt andet ved Forum Romanum, som var byens centrum. Det var blandt andet her, at de største politiske sager blev taget op ved forskellige råd, og demokratiet havde sin gang. Det er også her, man kan finde en række monumenter, som er blevet rejst af blandt andet Konstantin til at hylde de bedrifter, de sejrende kejser måtte have gjort sig gennem tiden. Bygningerne her bærer præg af den antikke byggestil, som blandt andet de store søjler og en vis symmetri. Vi vil nu bevæge os længere op i historien og se, hvad der var kendetegnet ved den tidlige kristendom. Santa Constanza er et af kendetegnene ved den tidlige kristendom. Kirken blev opført af kejser Konstantin, som var den første kristne kejser. Ham vil vi vende tilbage til senere. Man kan se, at kirken er fra den tidlige tid, den bærer præg af antikkens kunst. Det er blandt andet den ovale udformning, kirken har, symmetrien og en simpel udsmykning af en række symboler. Nogle af disse symboler er gået igen fra antikken, og som skulle komme til at blive en del af kristendommen. Det er værd at nævne, at Bibelen på daværende tidspunkt ikke var en endelig Bibel, som vi har i dag, da kirken blev opført omkring 350 efter Kristus, blot 4 år inden at kejser Konstantin døde. I kirken vil man kunne finde nogle kristne symboler som en bibel, glorie, fugl, kors og vin. Vinen var et symbol for genopstandelse. Man vil også kunne finde kupler, som indikerer menneskets rejse til himmeriget. Det med vindyrkningen går også igen fra den antikke græske tid, hvor man blandt andet ærede vinguden Dionysos. Sankt Agnes befinder sig siden af Santa Constanza. Det er her man kan finde nogle katakomber, hvor kristne er blevet begravet. Oppe i selve kirken over katakomberne kan man finde det tegn Chi-Rho, som Konstantin fik et tegn om i en drøm, om at under dette tegn skal du sejre. Han vandt da også slaget over Maxentius, hvorfor han menes at have bekendt sig med den kristne tro. Det skal også siges, at apostlen Peter er afbildet i kirken Santa Constanza. Santa Sabina. Santa Sabina er en anden af de tidlige kristne kirker. Udover den afdæmpede udsmykning og de symmetriske former i kirken, er især døren ved indgangen vigtig at bemærke. Under tiden er mange monumenterne i Rom blevet restaureret af flere omgange, men netop denne dør menes at være originalen fra 430 til 432. Man ser straks kristendommen i form af udsmykning af træpanelerne. Det er netop scener fra Bibelen, deriblandt korsfæstelsen af Jesus, hvor han hænger på korset. Også apsisen bagerst i kirken er dekoreret med kristne motiver. Fra den indre gård i Santo Quattro Coronati er der adgang til kapellet for Pave Silvestro. I kapellet kan man se en række imponerende serier af store fresker med scener fra kejser Konstantin og Pave Silvestros liv. På et af billederne ses, hvordan Pave Silvestro døber Konstantin ved hans dødsleje. Vi er så heldige at have besøg af Konstantin den Store i dag,
Og vi har ventet længe på at stille ham en række spørgsmål, og det har vi så muligheden for nu. Giv ham en stor hånd. Hej Konstantin. Hej Per. Hej. Du har jo haft et langt liv efterhånden. Hvordan har din opvækst været? Det vil jeg give dig helt ret i. Jeg er søn af Constantius Chlorus, og min mor hun hedder Helena. Ja. Jeg er den ældste af en søskendeflok på 6, og jeg havde egentlig aldrig forventet, at jeg skulle blive kejser, da det ville være et brud på tetrarkiet. Okay. Og hvad er det nu lige til tetrarki? Kan du forklare mig det? Ja, det var sådan i Italien, at man havde 4 kejsere. Okay. En seniorkejser, som kaldtes en Augustus, og så den 7. kejser, som blev kaldt en Caesar. Ja. Og på den måde, så var der en Augustus og en Caesar, både i øst og i vest. Men de 4 titler på det tidspunkt, de var allerede uddelegeret, så på den måde havde jeg ikke fået mig en plads. Jamen Konstantin, kan du så svare mig på, hvordan det endte med at blive kejser? Jamen nu skal du høre, det startede med, at min far døde i York efter et ellers vellykket togt ind i det nuværende Skotland. Okay. Og så efter det blev jeg udnævnt som kejser, men det var jo så et brud mod tetrarkiet, så derfor så søgte jeg anerkendelse som kejser hos Galerius. Men Galerius ville ikke udnævne mig som kejser, men kun til juniorkejser. Og så, altså på den måde, så var Galerius tvunget til at beholde mig inden for tetrarkiet, på grund af, at efter min fars død, der havde jeg overtaget en af hans... Legion? Ja, en legion, ja. Ja, en af hans legioner, som var en rigtig veltrænet her, og hvis han havde smidt mig ud for tetrarkiet, så ville jeg jo have stillet en krig op mod ham, og så ville jeg have tværet ham ud totalt overlegent. Nå, for søren. Men hvad menes der så egentlig med, at du er den første kristne kejser? Faktisk den romerske. Den første kristne romerske kejser? Ja, præcis. Jo, det var i 312, så rykkede jeg ned i Italien, ned mod Rom, hvor Maxentius på daværende tidspunkt regerede. Okay. Og der havde jeg så fået at vide af Gud, at jeg skulle sejre ved korsets hjælp. Og slaget imellem mig og Maxentius, det blev en stor triumf for mig, fordi at hans hær, den var meget større, trods altså min hær, men jeg tævede ham, ja, og hans hær, så det lykkedes mig at sejre, og jeg blev derfor modtaget som befrier af folket og senatet i Rom, og så blev der rejst en triumfbue som en hyldest til mig. Okay. Jeg vil sige tusind tak for interviewet, Konstantin. Det var utroligt lærerigt, og ja, hej hej.